Jeg har gerne vil lave en opskrift med hakkebøf og blødløg og brun sovs osv. Jeg var lidt i tvivl om, jeg skulle lave en bøfsandwich, eller jeg skulle lave kartofler. Men nu har jeg så lige lavet den her for nylig opskrift med English muffins, så tænkte jeg, vi napper bøfsandwich, og her er opskriften. Ja, der skal mange ingredienser til, men det er jo også en hel ret. Skær toppen af løget og bunden. Skær det over på midten. Fjern skralden. Og så skær det i cirka 0,5 cm tykke skiver, så du har de her stykker. Smør det på panden. Og løg i samtidig. Og så efterhånden, som du skærer den, så kommer du bare flere løg over. Du bør ikke være halve løgene klar på en gang. Låg på. Lad det stå og simre. Det skal have cirka 30 minutter ved 150 grader. Og mens du venter på det, så kan du ordne kødet. Del det i 4. Hver bøf skal være cirka 200 gram. Bare pres dem sammen. De skal ikke ældes. De skal bare hænge sammen. Og indimellem så skal du lige huske at røre i løgene. Mas dem flade. De behøver ikke være fine. De bliver dækket af sovs, så man kommer ikke rigtig til at kunne se dem. Og så pres dem lidt ud i kanterne. De skal have nogenlunde samme tykkelse, det er det vigtigste. Salt på. Peber på. Vend løgene. Og når der er gået 30 minutter, så kommer fløden i, og læg mærke til, at de er godt brune, de her løg. Det giver smag og farve til sovsen. Sojasauce, fiskesauce, peber. Skru ned for det. Så skal det bare stå og simre. Lige 5 minutter, så vi får smagen af løgene ud i sovsen, eller ud i fløden. Og så hæld det fra. Det skal så bare vente til bøfferne er stegt. Smør på. Snart det er smeltet, så bøfferne er på. Og der kan lige være 4 på den store pande. Og de skal have 5 gange 1 minut. Det vil sige 1 minut på den ene side, og så vendes, og så 1 minut, og så vendes, og så videre. Indtil de har fået 5 minutter i alt. Så får de en god brun stegeskorpe, hvor de buler ikke. Og jeg steger dem ved relativt høj temperatur i relativt kort tid, sådan at de bliver sprøde på og brune på ydersiden, men ikke er helt færdige indvendigt, fordi de skal også ligge og koge i sovsen, og så bliver de bare helt tørre, hvis det gør det. Men de skal have noget farve for at give smag til sovsen. Og når de er ved at være færdige, sovsen på, så vi kan få kogt lidt smag fra stegeskorpen ud i sovsen. Vent med en enkelt gang. Så kan de stå og passe sig selv, mens du gør bollerne klar. Du kan også gøre bollerne klar bagefter, hvis du kun har en pande. Eller i ovnen, eller hvad du nu synes. Sender på. Rødbeder. Ketchup. Alt det der er fra grillbaren. Syltede agurker, remoulade. En enkelt lille bitte bøf. Og så sovs. Mere sovs. Mere sovs. Mere sovs. Ja, den skal dækkes. Sådan. Ristet løg. Rå løg. Og så er det klar. Så det skal du prøve.